Hvad så YouTube? Hvis I kan høre noget bumle eller sige noget, så er det min storebror. Og vi vil gerne lave en let's play på en server, som jeg lige har joinet. Og bare lige for at præsentere os selv. Jeg hedder Anton, og in-game Anton SS, og ham jeg til at snakke med venner Mathias Jensen, ikke? Og in-game Pokédreng. Han elsker Pokémon. Ja, måske stadigvæk. Jeg elsker ham ikke, for jeg hedder det. Hvad? Jeg kan ikke komme noget med den lort. Ja. Og der joinede han, var lige der. Prøv at se, hvad jeg kan. Skråstreg me was killed. Ja, måske det er det, whatever. By Pokédrengen. Se, så står der Anton SS was killed by Pokédrengen. Normale spillere kan også, men de får band, hvis de bliver ved med at gøre det. Det er player. Og det vil den plejer at være helt deroppe, hvis I kan, eller der hvor mit kryds er på musen. Og der plejer den at være. Fanden er der? Okay. Hey. Join nu! Der står en kylling i vores kanon. Så skal den jo bare affyres, vores kanon. Prøv at se. Det var... Jeg har lavet det sammen med min ven, der skib. Hopper den ud! Så skal jeg nok tage noget i. Mathias? Den skal bare med ildladning, men stop den! Jeg er syg til at ramme. Men jeg forstår ikke, hvad det der er på båden. Jeg tror, jeg må smadre det. Jeg tror, det er noget, der Jazz Freak. Jazz Freak han har lavet. Jeg går bare ret vildt, når jeg laver video. Sådan er det. Øj! Og hvis I gerne lige vil se skibet ordentligt. Ja. Okay. Hvem fanden har griefet der? Ja, nede i båden. Skibet. Men det her, og lige præcis det der. Så der kommer jeg til at griefe lidt. Det der er der, det skal også være der. Ups. Kitchen and dining hall. Kitchen and dining hall. Køkken. Du spærrer. Nej, det har jeg heller ikke sagt. Men det må alligevel godt gå væk. Jeg tror godt, jeg kan finde ud af. Jeg tror godt, jeg kan lide at smadre. Jeg tror, jeg begynder på at smadre ret meget. Se, nu begyndte jeg lige noget, hva'? Ham der Mark 7441, ham den sidste til højre række. Han har været, men jeg ved ikke, hvorfor han ikke er mere. Og der joiner altkredsen vores ven der. Nej, skriver jeg så bare. Jeg bestemmer ikke. Vi laver video. Sig hej til YouTube. Hej YouTube. Okay, jeg har sagt det nu. Okay. Okay. Så er det på en måde lidt slut. Og
Jeg tror faktisk, vi slutter nu. Til YouTube. Farvel YouTube. Vi ses snart igen. Hej hej.